sportschefen i hallen med Dannebrog bag ham. Vi er lige kommet til hallen og ser Pernille Agerholm spille. Og chef, hvad siger du? Hvad har du forventninger til i dagen? Jamen, dagen den byder på en masse gode kampe. Vi lægger ud med Mikkel. Han skal med, en russer. Kusmin, ja. Ja. Og det bliver svært kamp, men Mikkel har spillet godt i går. Så vi håber at krydse fingre for ham, og vi har sat plade op. Så der er fuld opbakning i dag, og den bliver mega, mega stor opbakning til den danske spiller der her. Så har vi så Kasper på banen kl. 12.30 mod Paul. Spændende kamp. Køle siger, at han har overtaget på ham, han stod ham sidst for 2 år siden. Så det satser vi på? Det satser vi på at gå hjem. Så har vi Jakob Asmussen mod Blaschik. Og ham den gamle der, veteranen. Ja. Også snakkede vi om en lille mulighed der måske? Ja, en lille mulighed, ja. Og vi tænker også på, om vi måske bruger ham på vores veteranhold til næste år. Ja. Sammen med Kofod og Bent. Og så har vi gode gamle Finn Tugbif i aktion også senere. Ja, han skal møde et eller andet, jeg ikke kender. Katkov for... Ja, siger nok noget. Ulla Bullaland. Men Finn er topside i det andet kamp. Eller bullion, så han burde kunne hive den hjem. Så masser af god bordtennis. Lige præcis, og vi er her i dag på hal 1 kun. Vi skal ikke ud i den anden hal. Der spiller kun nogle amatørspillere. Ja. Hobbyspillere i anden hal, ikke? Ja. Godt. Og vi kigger lige ned på Agerholm her. Agerholm er... bagud 1-0 til. Ja. Men vi tror på sejr. Ja. Vi bakker han op til sejr. Og så Pernille!